Så når der DNA går i stykker på den måde, så kan man sige, at det henfalder på mange måder i noget, der er til dels sammenlignet med radioaktivt henfald. Altså det går stærkt i starten og hurtigt og meget voldsomt, men så tager farten af og hen ad tiden, men så bliver det der i lang tid, hvor det så går langsommere og langsommere nedbrydningen. Men der er rester i meget lang tid efterfølgende. Jeg kunne forstå det, hvis jeg gjorde det. Nej, altså de fine detaljer. Men kan vi starte med, at du prøver at fortælle det til en 7-årig?